Hos Din Mægler arbejder vi hele tiden på at optimere dit boligsalg. Det gør vi blandt andet med digital boligindretning. Digital boligindretning er for eksempel til dig, som allerede er fraflyttet boligen, og derfor ikke har inventar, der visuelt kan være med til at give en god rumfornemmelse og inspiration til en mulig køber. Her hjælper vi og indretter dit hjem digitalt. Er du håndværker, eller fik du ikke lige gjort køkkenprojektet færdigt, inden du satte det selv, så kan vi også her lave et forslag til, hvordan det kan blive. Vi synes selv, det er ret smart. Og samtidig så giver det flere visninger på de sociale medier, og derved også større chance for et hurtigere salg.